Organicop er en menstruationskop, som gør livet lettere, grønnere og sparer dig for en masse penge. Den fås i to størrelser. A til kvinder op til 30 år, som ikke har født. Og B til kvinder over 30 år, eller kvinder, som har født. Organicop indsættes ved, at man folder den bløde og fleksible silikonekop sammen på denne måde. Eller denne måde. Organicop indsættes, og den vil herefter folde sig ud. Kontroller, at den sidder rigtigt. En organicop kan indeholde 3 gange så meget, som en maxitampon kan suge. For at fjerne organicop, skal du klemme forsigtigt på den og lirke den ud stille og roligt. Tøm den, vask og genindsæt. Organicop gør livet lettere.